Min mor blev kun 50. Hun døde af kræft, og derfor er hun der ikke til at svare på alle mine spørgsmål om det at være mor. Vil hun stadig være her, hvis hun havde været stærkere fysisk? Det tror jeg. Derfor kæmper jeg for at have styrken til at være der så længe som overhovedet muligt for mine børn. Og også for at gøre andre kvinder stærkere, så livet bliver lettere, og de har noget at stå imod med. Min mor døde nytårsaften 2012. Hun fik konstateret brystkræft et år forinden, og så gik det rigtig stærkt. Hun blev kun 50. Hun nåede lige at møde med en ældste dreng, mens den yngste kun har hørt historien om hende. Min mor var ikke særlig god fysisk form, da hun blev syg. Og jeg ville jo gerne have hende i gang med styrketræning, fordi jeg ved, at folk, der styrketræner under deres behandlingsforløb, for det første både bedre kan tåle behandling, og egentlig har større livskvalitet og har større overlevelsesrate. Desværre så begyndte hun at blive så træt af behandling, og hun faktisk slet ikke kunne komme i gang med træning, som jeg gerne ville. Jeg kan huske, at jeg blev meget frustreret, fordi jeg faktisk ikke var i stand til at hjælpe hende. Jeg ville så gerne hjælpe hende til at blive stærkere, men hun blev svagere dag for dag, og hun kunne ikke magte de ting, jeg bad hende om. Så det var ret svært at være vidne til. Jeg har jo selv astma, så når jeg har perioder, hvor jeg har vejrtrækningsbesvær, så ser jeg for mig, hvordan at min mor hun ikke kunne få vejret, fordi at hendes brystkræft faktisk gik i lungerne. Så jeg var vidne til, hvordan hun havde rigtig, rigtig svært ved at trække vejret, og hvordan hun faktisk også tog sit sidste åndedrag. Så når jeg mærker, at jeg ikke kan trække vejret, så får jeg faktisk sygdomsangst og bliver rigtig bange for at ende som min mor. Fordi jeg så min mor forsvinde, altså fysisk talt, så hurtigt, så gik det op for mig, hvor vanvittigt det er. Der er så stort fokus på, at kvinder skal være mindre, og de skal spise mindre, i stedet for at bygge vores krop op. Og derfor er det meget vigtigt for mig at hjælpe kvinder med at forstå, hvor afgørende det er at bygge vores muskler, holde fast på vores muskler, spise nok mad til at have energi til at være fysisk aktiv. Fordi det er vores liv, der er på spil. Når vi sørger for at styrke vores krop, give den nok mad og hvile, så vil det meste i livet føles lettere og mindre som en kamp. Tak. Det er en hilsen fra min søstre. Kære Anna, da vi mistede vores mor, som var limen, der holdt familien sammen, var der et kæmpe tomrum for os alle, men du kæmpede for at blive til vores fyrtårn. Du påtog dig hurtigt en svær rolle i det at stå stærkt som en søster, en mor og et barnebarn. Du overtog ansvaret og byrden for at samle os sammen og fik hverdagen på sporet igen. Og du ved slet ikke, hvor meget den tryghed betyder for os den dag i dag. Vi har længe set dig jonglere flere ting på én gang alene, når vi selv stod tabte. Og vi har kunnet se, hvor hårdt det har taget på dig. Vi har så stor en respekt for den kamp, du har lagt for, at vi kan udvikle os til de mennesker, vi er i dag. Men vi vil gerne have, at du husker, at ligesom vi har dig, så har du os. For du har også brug for tryghed. Og vi vil også være dit fyrtårn. Når du selv føler dig tabt, eller har brug for et pusterum. Vi ser din kamp og dit mod til at hjælpe andre, og vi er stolte over at have dig som så stærk en rollemodel. Både med og uden din trofaste kettlebell. Din to favoritsøskende Robin og Theo. Jeg har slet ikke set noget for bare tårer.